En ny lockout er under opbygning. Det skyldes, at de to partier, Radikale Venstre og Dansk Folkeparti, er kommet i uenigheder omkring en ny lektielov. Radikale Venstre mener, at børn skal have mindst 2 timers hjemmearbejde, mens Dansk Folkeparti mener, at det skal være minimalt hjemmearbejde. Vi har lavet et interview med en skoleelev for at høre hans mening om en ny lockout. Hej. Her står jeg med Mads Emil Thomsen, skoleelev fra Næsvejskolen. Hej Mads. Hej. Hvad synes du om, der kommer en ny lockout? Det er sådan lidt fedt nok. Hvorfor kan du ikke lide at gå i skole? Ja, jeg synes lærerne de er træls, og så synes jeg det er kedeligt at gå i skole. Nå. Med de svar vender vi tilbage til studiet. Tilbage til dig, Jacob. Vi har også lavet en rapport sammen med en forældre til en elev. Hanne, hvad synes du om en ny lockout? Jeg synes, det er irriterende, at man nu skal gå og holde øje med sine børn, som ikke skal i skole. Synes du, det er en fair grund, at der kommer lockout på grund af nye hjemmearbejdsregler? Nej, de burde tage den i ministeriet og lave en konklusion, så de ikke skal gå ud over skolebørnene.